Under en indlæggelse på Marcellesborg i Aarhus, blev jeg så sat på metotrexatkur, som så skulle, skal vi sige, være med til at dulme eller fjerne min eksem, og så stoppe gigten, sådan at smerteren også forsvandt. Og den kur var jeg på i nogle år. Og den hjalp også meget, skal vi sige, smertemæssigt. Når mit eksem var langt nede på huden, var smerteren også langt nede. Så langt nede, kan man sige, at det ikke var nødvendigt for mig at spise smertestillende piller. Så der var lidt smerte, men man var vant til at have smerten, så det gjorde ikke så meget, at den var der, fordi det var faktisk ved at blive en del af ens hverdag. Men fik man så et udbrud eksemsmæssigt, så kom gigten også som i godstog bullerens bagefter. Og så hjalp metotrexaten ikke på smerteren, og heller ikke på eksemen. Og så var det smertestillende piller igen, og indlæggelse på Marcellesborg Hospital med traditionel smørbehandling dernede, kombineret med metotrexat og tjærebad. Stenkulstjære, og det er lige så sort som det tjære, man har i sin tanke om, hvad tjære det er. Og det lugter ligesom tjære. Den kunne jeg ikke tåle. Så det er jeg sådan set glad for den dag i dag. Jeg kunne faktisk ikke vaske tjæren af sådan set, fordi den sidder så dybt ind i porerne. Så alt hvad du rører ved, du har sådan nogle hvide handsker på, fordi alt hvad du rører ved, det bliver bare sort. Jeg fik udslæt af den om aftenen, og den irriterede min hud så kraftigt, at den var meget, meget kløende og rød, ildrød simpelthen. Så det blev hurtigt skrubbet af mig, og så prøvede jeg en ny type tjære, der hed Quillayer-tjære. Efter 6-8 uger kunne den fjerne skorperne og alt det der på huden, og få huden til at lægge sig og være glat. Men der var stadigvæk røde plamager af, der hvor eksemen havde været. Jeg kunne i og for sig ført et mere eller mindre normalt liv i en periode på måske halvår eller et eller andet. Så vidste jeg med mig selv, jamen så vil det komme igen.